og velkommen til Fysik-Kemi for 8. klasse. Her ser vi det periodiske system. Her er alle de grundstoffer, vores verden er bygget op af. I det periodiske system er der noget, der hedder hovedgrupper, og noget, der hedder perioder. Der er 8 hovedgrupper. Det er dem, der går lodret. I hovedgruppe 1 har alle grundstofferne en elektron i yderste skal. I hovedgruppe 2 har alle grundstofferne 2 elektroner i yderste skal, osv. Hovedgruppe 8 herover er lidt speciel. Det er her alle ædelgasserne er, altså alle prinserne og prinsesserne. Og det er dem, alle de andre grundstoffer vil op og ligne. Så har vi noget, der hedder perioder. Det er dem, der går vandret. I periode 3, der har alle grundstofferne 3 skaller. I periode 5, der har alle grundstofferne 5 skaller. Så det er altså perioderne, der bestemmer, hvor mange skaller grundstoffet har. Det periodiske system er delt op i metaller og ikke-metaller, og det kan man holde styr på ved hjælp af en trappe. Ikke-metallerne, de er på højre side, og metallerne er på venstre side af trappen. Så har vi et nummer, der står oppe over grundstoffets bogstaver. For eksempel fluor. Der står 9 heroppe. Det kaldes et atomnummer. Atomnummeret bestemmer nogle forskellige ting. Det fortæller, hvilket nummer grundstoffet har i det periodiske system. Fluor, det er så nummer 9. Det fortæller også, hvor mange elektroner stoffet har i alt i sine skaller, og hvor mange protoner der er inde i atomkernen. Protoner er positivt ladet, og elektroner er negativt ladet. Det er antallet af protoner i kernen, der bestemmer, hvilket grundstof vi har. Antallet af skaller rundt om grundstoffet bestemmes af, hvilken periodegruppe stoffet står i. For eksempel aluminium. Det står i periode 3, og derfor har det 3 skaller. Og i den inderste skal, der er der 2 elektroner. I den midterste skal er der 8. Og i den yderste skal er der 3, fordi aluminium står i 3. hovedgruppe. Elektronerne i yderste skal er vigtige, når grundstofferne skal danne ionbinding eller en kovalentbinding. Hovedgruppe 1 og 2 herover, de afgiver elektroner, og hovedgruppe 3-7, de optager elektroner. En ion er, når et grundstof har optaget eller afgivet elektroner fra et andet grundstof. For eksempel klor her. Der er 7 elektroner i yderste skal. Det vil sige, at den mangler 1 elektron for at få 8 og derfor opfylde oktetreglen. Den modtager så en elektron, og så kommer ionen så til at hedde Cl-. Og den kommer til at hedde minus, fordi at klor modtager noget negativt. Elektroner er negativt ladet. Oktetreglen er, når et atom vil prøve at få præcis 8 elektroner i yderste skal. Så er der også en natriumion. Den har 1 elektron i yderste skal, og det betyder, at den gerne vil afgive en elektron. Det betyder så, at ionen kommer til at hedde Na+, fordi den afgiver noget negativt. Simple og sammensatte ioner. Simple ioner, det er, når et grundstof har afgivet eller optaget en elektron. For eksempel Na+ og Cl-. Sammensatte ioner, det er, hvor 2 simple ioner går sammen og danner noget nyt. For eksempel Na+ og Cl-, de kan gå sammen, og så danner de
NaCl, som er køkkensalt. Køkkensalt er elektrisk neutralt, fordi det er en positiv ion og en negativ ion, der går sammen. Andre salte dannes ved, at en positiv metalion og en negativ ikke-metalion går sammen. Når ioner sætter sig sammen, som f.eks. på den her måde, så kaldes det en ionbinding. Der er også noget, der hedder en kovalentbinding. Det er, hvor grundstofferne de går sammen og deler deres elektroner, så de alle sammen får lige mange og kommer op og ligner de ædelgasser, de skal i 8. hovedgruppe. For eksempel vand, H2O. Det skrives sådan her. Et O i midten og 2 H'er. Sådan her. Hvert H har 1 elektron hver. Og O'et har 6. Det de så gør nu, det er, at hvert H, de skal have 2 elektroner hver, så de kommer op og ligner helium. Så det de gør, det er, at de låner en elektron fra oxygen, og så kommer de op og får 2 hver. Oxygenet her skal bruge 8. Det har allerede 6 i forvejen, så det kan tage 1 elektron fra hver H2. Og så ser det sådan her ud. Nu har begge H'er fået 2 elektroner og er kommet op og ligne helium, og oxygenatomet har fået 8 elektroner og ligner nu neon. Og sådan foregår en kovalentbinding. Og her kommer mit produkt om en kovalentbinding. Kovalentbinding mellem vand. Vand det består af 2 grundstoffer, oxygen og hydrogen. Det her det er vores oxygenatom, og han har 6 elektroner i yderste skal. Han mangler 2 for at komme op og ligne neon og blive smuk. Her har vi vores første hydrogenatom. Hun har 1 elektron i yderste skal. Hun mangler 1 for at komme op og ligne helium og blive smuk. Her har vi vores andet hydrogenatom. Hun har ligesom det første også 1 elektron i yderste skal. Og hun mangler også 1 for at komme op og ligne helium og blive smuk. Det vores 3 atomer kan gøre nu, det er, at de kan alle sammen sætte sig sammen ved hjælp af en kovalentbinding. Det sker ved, at de 2 hydrogenatomer de låner 1 elektron hver fra vores oxygenatom. Og så vores oxygenatom, han låner også en elektron fra hver hydrogenatom. Nu ser det så sådan her ud, at de har faktisk fået en ring hver. Og de 2 hydrogenatomer, de har fået 2 elektroner hver, fordi de låner af vores oxygenatom, og vores oxygenatom, han har fået 8 elektroner i yderste skal, fordi han låner 1 af hver. Og nu er de alle sammen blevet smukke og tilfredse. Nu er vores